Vi har så emnet madlavningen. Vi har tænkt os at regne på trykket, hvis det er, nu kommer til at koge pasta med låget over. Der begynder det her låg at vibrere, fordi trykket bliver større, i det vi varmer det op. Og måden vi har tænkt os at gøre det på, det er ved at sætte en prop på en kolbe med vand i, og så varme det op til, da den her prop falder af. Man kan se på, at trykket bliver større med temperaturen. Det kan vi se på idealgasligningen, der hedder trykket gange volumen er lige med stofmængden gange gaskonstanten gange temperaturen. Der er altså sådan en sammenhæng mellem trykket, temperaturen og rumfanget, og det bliver vist med den her idealgasligning. Og der har vi vores variabler her, det er så vores tryk, volumen og temperaturen. Hvis vi dog har en til med konstant af dem her, så vil vi kunne trække den sammen med nogle af de love, vi har. Vi har 2 love. Den øverste lov, det er Boyles lov, hvor den siger P gange V er lige med konstant. Og det er altså hvis vores temperatur er konstant. Hele idealgasligningen, hvor P gange V er lige med N gange R gange T, så vi putter N gange R gange T til at være en konstant, sætter dem sammen, og det vil så sige P gange V er lige med konstant. Så har vi Charles lov, som er P er lige med konstant gange T, og det er altså hvis det her rumfang er konstant. Og når rumfanget er konstant, så er vores tryk og temperatur, de er proportionalt med hinanden, som vi kan se over på grafen, så er det ligesom går i sådan en lineær linje. Ja. Som vi kan se på billedet, der er det vores forsøgsomstilling. Vi benytter os af Charles lov. Det er vores rumfang og stofmængde er konstant under forsøget. Og under forsøget, der måler vi på temperaturen, så vi kan regne på trykket i det, at den her prop, den falder af. Så vi startede som sagt med den her linje, der hed P er lige med K gange T, og så da vi skal starte med at finde konstanten, så isolerer vi den, og får den til at være lige med sådan P divideret med T er lige med en konstant. Trykket inde i den her kolbe til at starte med, det er atmosfærisk tryk, så det vil sige 101,3 kilopascal. Og så til start af forsøget, der var vores temperatur på 22 grader Celsius. Og da det skal være Kelvin, så putter vi 273 oveni, så det vil give 295 Kelvin. Og det får vi så en konstant til at være på 0,34339. Det er vores konstant. Ja. Herefter så har vi så målt temperaturen til proppen, den blev skudt af, og det gjorde den så ved 81 grader. Og når det så bliver regnet om til Kelvin, så bliver det 354 Kelvin. Men vi prøver så igen den samme formel som før, den der P er lige med K gange T, og så putter vi faktisk vores værdier ind. Vores K, det er altså vores konstant, som vi regnede før, den 0,34339, som vi putter ind, og så ganget temperaturen. Og det får vi så til 121,56 kilopascal. Vi målte så også trykket i praktisk, og det blev så 111,5 kilopascal, og det vil sige en afvigelse på de her 8,276%. Grunden til, at der er en ændring i det her, det kan være nogle fejlkilder, vi har. Stofmængden, den er lavere i luft, end den er i vand. Og hvis det er, vi ikke har kunnet, vi har regnet med, det her vi har regnet med, det er et fuldstændig lukket kredsløb. Men der har nok været nogle utætheder i for eksempel proppen, der kan noget luft, der er suget ind, og derfor nogle vanddamsmolekyler, der kunne have været suget ud. Så derfor vil vores stofmængde blive mindre under forsøget, som vi ikke har taget forbehold på. Så det kan have gjort, at vi har fået en lille afvigelse på resultaterne.